Hej og velkommen igen. Tak fordi du kom forbi til endnu en oplæsning. I dag er det faktisk et juledigte, vi skal høre. Nu er det jo blevet den 23. december. Så hvor lang tid er der til juleaften? Der er en dag tilbage. I morgen er det nemlig blevet juleaften, og så skal vi rigtig, rigtig hygge. Jeg håber, du har haft en fantastisk julemåned. Fyldt med masser af julehygge, og I har været ude at se på juletræer og julelys over det hele. Og I bare har hygget derhjemme. Måske i skolen, måske i børnehaven. Og har haft rigtig meget at glæde jer over. Så i dag er det blevet den 23. historie, hvilket i dag er et digt, der hedder 10 flinke julemænd. 10 flinke julemænd pussede sko med blæk. En, han blev træt af det og smed sin støvle væk. Det må man ikke. 9 flinke julemænd læste meget længe. Op af ønsker, da en skreg, alt det her koster penge. Behøver det ikke altid, vel? Fordi man kan godt lave gaver, uden at det koster penge. 8 flinke julemænds pakker blev så fine, men ikke alles for en grad, ikke mine. 7 flinke julemænd trampede ud af døren. En frøs til is og pep. Jeg fryser. Åh, for søren. Må man huske at tage noget ordentligt tøj på, ikke også? 6 flinke julemænd hentede hver sin kane. Ens rensdyr løb sin vej. Det havde den for vane. Så er det nok ikke Rudolf, vel? Han ville ikke løbe sin vej. 5 flinke julemænd fløj nu kvikt afsted. En fløj den anden vej, så han kom ikke med. Gud ved, hvor han fløj hen, var. 4 flinke julemænd sprang ned i en kamin. En var dog alt for tyk, og han blev helt til grin. Tror I, han sad fast, så kunne han slet ikke komme ned. 3 flinke julemænd listede rundt på tå. En fik et chok og løb væk på må og få. Det var ikke så smart, så fik de slet ikke deres gaver jo. 2 flinke julemænd ville tjekke gaver. En fandt en flaske gløgg. Hvad er det dog, han laver? Julemanden skal ikke drikke gløgg, han skal give gaver ud. En søvnig julemand vendte endelig hjem med kanen tom og ømme ben, og så gik han i seng. Det var godt, så havde han fået afleveret sine gaver, ikke? 9 stakkels julemænd hyldede den sande. Han lå og drømte trygt om sommer, sol og strande. Ja, det var dagens digt om julemændene. Jeg håber, at du kommer tilbage og hører den sidste historie, altså den 24. historie, i morgen. Og jeg håber, du kan sove i nat, selvom det er så spændende, og du er lidt spændt på, hvad der skal ske i morgen. Måske har du ønsket dig nogle gode gaver. Det er ikke altid, man får lige, hvad man ønsker, men nogle gange så gør man. Så jeg håber, du sover rigtig godt, og jeg håber, at du kommer tilbage i morgen og hører den sidste historie. Så ses vi. Kan du have det godt? Hej.